Det her, det er primary range, den der hedder 5. Det vil jeg også kunne se, det står herovre. Så er der et cutplan. Det cutplan, det skærer kun der, hvor cutplanet er. Og det er typisk det, man ser, når man ser ind i sin plantegning. Og hvis man nu gerne vil vise de vinduer, der ligger her, og døren også, jamen så skulle man jo nok ændre på det her cutplan, så det kommer herop og ligge. For ellers skærer man ikke igennem dine objekter. Og der er det vigtigt, at man sådan set skærer igennem det, man gerne vil vise på sin plantegning, for ellers så kan det være svært at helt forstå plantegning. Nogle gange har man brug for faktisk at se, hvis vi har nogle vinduer, nogle vinduerne ligger her, nogle vinduer ligger længere ned, altså top af vinduet, den ligger under bottom af det andet vindue. Så kan vi jo ikke lave, vi kan ikke lave et cutplan, der går sådan her. Men det man kan, det er, at man kan lave nogle forskellige view-øer inde i sit plantegning, hvor man simpelthen opretter et plan, og der kan man lave de enkle øer, den kan man stille den her view range individuelt. Og så kan man faktisk se alt det, man gerne vil vise i sin plantegning. Hvis man lige siger ok til det, og jeg hopper ind i mit stueplan, der hvor jeg nogle gange har brug for det, og måske endda også brugt det, der er et lille vindue her. Og det er ikke sikkert, at jeg kan se det lille vindue, alt efter hvor jeg kigger hen. Så hvis jeg lige kigger i en syd elevation, går ind under PS, så kan I se, at det vindue, der sidder relativt højt op, er ret lille. Så hvis jeg skal se det vindue, enten skal jeg lægge et cutplan, der ligger helt deroppe. Normalt vil cutplanet som standard ligge 1,2 meter over ens level. Og hvis den ligger 1,2 meter over, så vil den skære der. Så hvis jeg gerne vil have det til at vise rigtigt, så kan jeg gå op under et plan view, og så gå herind, og så vælge det, der hedder plan region. Og så kan jeg tegne en firkant rundt om lige præcis det vindue, der er her. Og så kan I se, der står view range herovre, og den ændrer jeg så måske til 1800. Jeg må lige gætte mig lidt frem til det her. Og så se, om det bliver rigtigt. Og så kan man sige, så har jeg jo... Hvis jeg lige flytter den lidt, så kan I se, hvis jeg lægger det sådan, så kan man se, hvordan det her, det er den normale fra det her view, cut plan. Men nu vil jeg gerne se vinduet også, sådan, så det faktisk ser rigtigt ud i forhold til det tegning, jeg gerne vil vise. Fordi inde i vores hoveder, der tænker vi jo ikke op og ned. Altså der kan vi godt have noget, der ligger forskudt, men vi forstår det ganske udmærket godt, når vi ser det, for vi altid kigger på en plantegning også, eller en opstand, og så ser, jamen hov, det ligger jo alligevel over, men det er der ingen grund til ligesom at have med herinde. Den stiplede linje gider jeg ikke at se på, så ofte bruger jeg den, og så hide category, og så skjuler den det, og så ser det alligevel rigtigt ud. Så på den måde kan man godt se, at der er forskel her, og der er forskel herovre. Hvis jeg vil kopiere, så kan jeg også det. Tag fat i den der, sig copy. Den skal lige smides derfra og derover, og nu er den jo sat rigtigt, så den må jo... Og så blev det også rigtigt. Så på den måde kan man hurtigt kopiere dem rundt. Lidt om det med cutplaner.